Ja, men vi fik i hvert fald en lille historie om en konge, der rider ind i byen Jerusalem på et æsel. Og så kan man godt sige, er det ikke lidt mærkeligt, at en konge på den måde kommer på et æsel, og der bare kommer sådan 12 af hans venner gående bagefter. Nu ved jeg ikke, om I nogensinde har set dronningen her i Aarhus, men hvis hun kommer til Aarhus, så er det gerne et stort optog, og der er nogen, der kan passe godt på hende, og hun kommer i en flot bil eller sådan noget. Jesus, han kom altså ind i byen bare på et æsel og med 12 venner med sig. Men det er faktisk ret almindeligt for Jesus, at selvom han er en kæmpestor konge, så ser det ikke altid så stort og flot ud. Dengang han blev født, der var det i en lille stald, hvor der var noget halm og hans far og mor, og han blev lagt i et fodertrug. Det var ikke rigtig noget særligt at se på. Og den her dag, hvor han red ind i byen Jerusalem, ja, der red han så på et æsel. Du kan prøve at hoppe et billede frem. Jeg har nemlig en skærm, jeg kan se her. Yes. Der stod der, at han kom ind i et æsel. Og det var sådan, det skulle være, fordi der havde stået i en af de gamle skrifter, at deres konge skulle komme ridende på et æsel. Sagt modigt. Det betyder, at han var ikke sådan en, der skulle hyldes og have kæmpe flotte klæder på og en stor bil at køre i eller noget. Nej, han red bare stille og roligt på et æsel. Da han endelig fik en krone på hovedet nogle dage senere, der var det ikke en flot guldkrone, han fik på hovedet. Der var det sådan en krone her. Sådan en af torne. En, der var blevet flettet af nogle tornegrene, og så blev den trykket ned over hans hoved, så han kunne ridse sig på den. Det så heller ikke ud af noget særligt. Han var da vist en underlig slags konge, var der mange, der kunne begynde at tænke. Jesus, han vil stadig gerne være konge, også for os. Men både dengang og i dag, så vil han være en helt anden slags konge. Han vil nemlig være vores hjertes konge. Sådan der. Han vil være konge over vores hjerter. Han er mere ligeglad med flotte biler og store heste og store optog. Bare han må få lov til at være konge over vores hjerter i stedet for. Det der med at være konge over hjertet, det er faktisk det, når vi siger, at vi tror på ham, som vi siger i vores trosbekendelse. Når vi siger, at vi tror på Jesus, så betyder det også, at han må være konge over vores hjerte. Og når han er konge over vores hjerte, så betyder det, at han vil lære os ikke bare det, vi har lyst til for os selv, for at gøre noget godt for os selv hele tiden. Han vil lære os, hvad Gud synes er godt. Og hvad synes Gud så er godt? Ja, det kunne jo være sådan nogle ting, som er på de næste billeder her. Det kunne være tålmodighed. Det er noget af det, der står om i Bibelen, at når vi kender Jesus, så vil han lære os tålmodighed. Kan I se, der er en pige, der sidder og venter på, at hendes plante den vokser op. Det kræver altså tålmodighed, hvis man skal sidde og kigge på det hele tiden. Det kunne også være kærlighed. Jeg kan se den pige nedenunder. Hun har nu en, hun er glad for, eller en, hun måske tænker på. Så er det ikke kun noget, der er godt for en selv, så er det noget, der både er godt for hende selv og for en anden. Og så står der selvkontrol. Det er sådan noget, vi voksne, vi måske prøver at snakke lidt om. Der er en dreng, der går forbi en lagkage, helt uden at spise den. Wow. Nogle gange så har han bare lyst til at spise kage. Jeg har en dreng på 4 år, der elsker kage. Det vil han have meget svært ved, men han øver sig. Og så har vi til sidst, så står der venlighed og godhed. Det er for eksempel at tænke på dem, der er syge, og besøge dem. Alle sådan nogle ting, som ikke bare er noget, der er godt for os selv, men som også er godt for hinanden. Det er nemlig sådan, at Jesus, han kommer stadig til verden. Vi kan ikke rigtig se ham, og det ser ikke ud af noget særligt, men Jesus, han kommer stadig til verden. Ikke ridende på et æsel, men ridende på et hjerte, kunne man sige. Hvis Jesus, han vil gøre noget godt for mig i dag, så vil han gøre det igennem jer. Og hvis Jesus vil gøre noget godt for jer, så bruger han måske mig til det. Det ser heller ikke ud af noget særligt. Men sådan har Gud altså valgt, at når Jesus kommer til verden, så ser det ikke ud af noget særligt, men det er noget helt særligt, fordi det forandrer os indeni. Jeg har lige brug for hjælp til, jeg skal lige høre, vil du ikke komme og hjælpe mig? Ja, du kan lige spritte af der, hvis du vil. Så gør jeg det samme.
Hvis du kommer herop til mig, prøv at stille dig her, for jeg har lige noget, jeg skal vise dig. Hvad er det, du hedder? Samuel. Samuel. Kan jeg sige hej til Samuel? Så kan du vinke derned. Det er godt. Prøv at se her, Samuel. Jeg har sådan et her. Ved du, hvad det er? Hvad er det? Det er et påskeæg, ja. Hvis du kigger på det, hvordan ser det så ud, synes du? Det ser sådan lidt rundt ud og lidt æggeformet, kan man sige. Er det en flot farve? Ja. Er det en flot farve, fordi hvis man ved, hvordan chokolade ser ud, så er det meget flot. Men kan du, er brun en af dine yndlingsfarver? Nej. Nej, det er heller ikke en af mine yndlingsfarver. Men prøv lige at åbne det, hvis du kan. Nu må vi se, om det smadrer helt, så griber jeg det meste. Sådan. Prøv lige at holde det op, så vi kan se, hvordan det ser ud indeni. Se, det var helt hvidt indeni. Nu ser det lige pludselig endnu bedre ud. Der var chokolade udenpå, og så er der hvid chokolade indeni. Og hvad med den anden? Hvad er der inde i den? Prøv lige at se. Efterhånden, som man pakker det ud, så er der bare mere og mere i. Der er et gult æg indeni. Har du prøvet at åbne sådan en før? Skal jeg lige holde chokoladen, så kan du lige prøve at åbne den der. Jeg lægger den lige, så den ikke smelter i hånden på mig. Jeg skal nok få den lige om lidt. Hvem er det? Et eller andet menneske. Det er et eller andet menneske. Det er en eller anden noget legetøj. En eller anden figur. Se, du kunne se, til at starte med, der var der bare et brunt æg. Så åbnede vi det. Så var det både brunt og hvidt. Så var der en gul indeni. Og så åbnede vi den, og så var der noget legetøj indeni. Jeg ved ikke rigtig, hvem det der er. Ja, det ligner en superhelt af en slags. Det må du prøve at spørge din far og mor om, det er de garanteret gode til sådan noget. Vil du have tusind tak for hjælpen, Samuel? Vil du have chokoladen med? Ja, det er godt. Det kan jeg godt forstå. Super. Se, næste gang I får et påskeæg, så kan det jo være, at det bare er chokolade hele vejen igennem, og så smager det heldigvis godt. Ja, man må godt dele lidt med sine søskende, hvis man vil. Men prøv at tænk over næste gang I får et påskeæg, at det her æg, det ser jo ikke ud af noget. Også et ganske almindeligt æg. Det ligner ikke noget særligt. Men det, der er indeni, det kan være noget, enten noget, vi kan spise, hvis det er sådan et spiseæg, eller det kan være, at der er noget levende indeni. Der kan være en lille kylling indeni. Sådan skal påskeæggene minde os om, at med Jesus, der kan det godt være, at det ser helt almindeligt og ikke særligt, noget særligt ud. Men når man åbner det, når man kigger ind i, så er det noget særligt. Så er der meget mere. Se, det var der vores lille ekstra bibelfortælling i dag. Og nu er det sådan, at vi har mange ting, som kan minde os om det der med, at det, der ikke ser ud af noget særligt, det kan det faktisk være alligevel. Og nu her, der, mens vi lytter til et stykke musik, et stykke påskemusik, så kan man lige gå en tur op igennem kirken, og så må man faktisk gå helt op og lige spritte af, og tage et lys og tænde det og stille det i et af de to sandfade. Det er alle, både børn og voksne, der må det. Og så kan man jo tænke på, at sådan et lys, ja, det ser måske heller ikke ud af noget særligt. Men ligesom påskeægget kan minde os om, at Jesus, han altså må leve inde i vores hjerter, indeni, inde bag det, man kan se, så kan lyset også fortælle os, at Jesus, han tænder sådan et lys inde i vores hjerte, og vil have det til at skinne og blive varmt og godt, både for os selv og for hinanden. Det er I alle sammen velkommen til, og imens så vil vi lytte til